Elgård til Jysk Kanal. Mit navn er Hegård Stunknal. Her har vi Nordjysk Jernbaners tog. Lint nummer 2. Og det var Nordjysk Jernbaners tog. Lint nummer 2. Og mit navn er Igor Stokkanal, her fra Frederikshavn Station år 2019. Og ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Frederikshavn Station år 2019. Mit navn er Igor Stokkanal.